Velkommen til en sjælden midtuge-episode af Spillexpotten. Det er i dag mandag den 5. februar, klokken den er 13.40. Og vi optager sådan lidt på bagkant af en hektisk deadline-day torsdag, hvor studiet herinde hos Better Collective var udlånt i Tipsbladets og alle mulige andres tjeneste. Fredag var der sådan lidt fikumdik med skemaet, og så nu gør vi simpelthen det, at vi rykker Spillexpotten fra at være en weekend-podcast til at være en midtuge-podcast, fordi der er masser af spilobjekter i den kommende tirsdag, onsdag og torsdag den her uge, og det bliver det, vi fokuserer på her i ugens episode af Spillexpotten, som altid med mig, Benjamin Lander, og som altid med Stefan Lind, med på en forbindelse et par kilometer herfra. Hej Lind. Hej Benjamin, så kører vi igen. Så ruller vi igen. Vi skal lige have gjort boet op for januar. Et modvilligt, må vi sige, et fattigt et af slagsen, og men både du og jeg ved, det går op og ned i betting. Vi ender med 20 spilforslag og en profit på minus 3,57 enheder. Ja, det var ikke så godt. Så der er plads til forbedring. Men igen, det er en meget lille sample, og det bliver lidt mere varieret, når det er så relativt få spil. Så det er mere det stolpe ud, og de der ting, det kommer mere til udtryk der, end det gør på den lange bane. Så snuden i sporet og hårdt arbejde, så skal vi nok forvente det til overskud over tid. Hvornår har vi ikke en undskyldning længere for at kunne sige, at det kan ske, at vi er minus? Hvor langt hen skal vi hen i 2024? Jamen det er jo, altså nu, det bliver jo kun til de der 4 spilforslag om ugen, så det bliver jo... Så skal vi i hvert fald helt frem til slutningen, før vi kan sige noget. 200 plus, det, man plejer i hvert fald at sige, som minimum 60 cifre, ikke? Og gerne tættere på 4 end 3 cifre. Og gerne mere. Selvfølgelig kan vi jo godt, vi kan godt gøre en status og ikke komme med for mange undskyldninger, efter vi har rundet de 60 cifre antal tips. Men vi skal have højere op, for vi rigtig kan sige det. Februar er i gang. Jeg kan ikke huske, sådan, det kan godt være, at jeg bare glemmer i forhold til sidste år, men jeg kan ikke huske en periode, hvor jeg synes, det har været så forholdsvis dødt. Når jeg sådan kigger i min oddskalender, så skal jeg helt hen omkring, altså jo, der kommer noget hvad hedder sådan noget, verdensmesterskaberne i dart for seniorspillere her om en uges tid, og sådan meget nichepræget område, så nok mest for mig. Men ellers så synes jeg, vi skal hen sådan omkring nærmest altså Champions League næste uge, men det er nærmest det i forhold til, hvad jeg sådan synes, der er af spændende begivenheder. Hvordan ser din kalender ud i forhold til opmærksomhedsniveau? Ja, det er også det. Altså de europæiske turneringer, der kommer tilbage, og så meget kig på, selvfølgelig, fordi de hænger jo også sammen med de nationale i forhold til holdene, hvilke kampe satser de mest på. Så det er meget med de hold, der spiller europæisk, og se, hvad de har af kampe i de nationale ligaer i den tid. Om man kan lure, hvilke kampe de satser mest på, og så kan man godt finde nogle fiduser der. Venskabskampe selvfølgelig også en ting, godt eksempel i dag på, hvor både uforudsigeligt, men også profitabelt det kan være, er jo, at FC København i går spillede en vild 5-4 mod Elfsborg i noget, der mindede om stærkeste opstilling. Og så havde man altså også i dag planlagt kamp mod Brøndby ved Atlantic Cup dernede. Og der åbnede Pinnacle, kunne jeg se, i morges i omkring odds 3,9 for FCK, fordi man ligesom havde tænkt, de stiller med stærkeste i går mod Elfsborg, så selvfølgelig bliver det reserverne, der kommer til i dag. Problemet er så altså bare, at FCK tilsyneladende har aftalt med Brøndby, I behøver ikke stille stærkeste, sådan så I kører os midt over. Så det viser faktisk også, at Brøndby kom med forholdsvis stor mængde reserver på banen. Så de 3,9, man fik på FCK, de gav altså 1,8, da der var kampstart nede i Portugal her for en god halv time siden. Skal jeg jo lige sige, at Brøndby, da vi gik på her, førte med 1-0. Men også et godt eksempel på, at man kan godt finde guld i de her træningskampe, hvis man virkelig har noget god info på, enten et hold, der kommer med en masse stærke, eller et hold, der roterer en masse. Hvis vi skal kigge på, nu vi kigger på kalenderen, Lind, og sådan noget, har du, nu har vi været inde på nytårsforsæt også tidligere, sådan, i forhold til sådan, og jeg har gennemgået din januar, har du så haft nogle af dine gode spilvaner sådan i højsædet, eller haft noget, hvor du siger, det skal enten holde fast i, eller blive bedre til? Ja,
Jamen, noget, som jeg har nævnt før, det der med at prøve at kigge så langt frem som muligt, og ikke bare på dagen eller dagen før lige kigge, er der noget, og så ikke gide at kigge længere frem. Start med at kigge så langt frem som muligt, og så kigge tættere på, om der er noget. Og så noget, som jeg bruger, det er om søndagen lige at have kigget ugen, hvad har været igennem. Var der noget, jeg var helt skidt ude med og gjorde forkert, eller spillede, når jeg var træt, eller hvad det nu kan være. Så det bruger jeg søndagen på blandt andet, og så også at kigge frem til den uge, der kommer. Så jeg ligesom får planlagt, hvornår jeg er på, og hvornår jeg ikke er på. Og det vil så sige, at selvfølgelig kan jeg godt, fordi så kan jeg få et spil på mobilen, og så sige, okay, det skal jeg have sat. Men det er ikke noget, der kræver yderligere af mig at gå ind og analysere og skulle tænke over noget. Altså, så får jeg bare et spil, et godt spil, og så spiller jeg det. Og det er så det. Og ellers så arbejder jeg, når jeg sidder foran computeren og er koncentreret og udelukkende laver det. Jeg kan mærke de her tider, hvor der ikke er så meget at se til, som for eksempel når de internationale turneringer er i gang, som når der er landsholdspauser, og der er 1000 A-landshold og 21 landshold at spekulere, eller når der er bare når der er en stor eller vigtig turnering, så at sige. Jeg kan mærke, at jeg kæmper meget med rastløsheden. Det er det med at skulle sige, jeg behøver virkelig ikke at opfinde den dybe tallerken. Jeg behøver ikke sidde og gå i dybden med, kunne der være mulighed for mange kort i den her kamp, hvis det er en kamp, jeg sådan ikke har lagt i kalenderen i forvejen. Så det kan jeg virkelig mærke. Det er sådan min største fjende i det er den der betting FOMO, så at sige. Ej, går jeg nu klipper noget? Hvad hvis nu der ikke var det her, var det her spil, jeg ikke fik sat, hvis jeg nu ikke havde fået den her turnering med, og så videre, og så videre. Er du for struktureret til, at du nogensinde har den der FOMO, eller har du sådan en uvane, hvor du siger, der skal jeg passe på, ikke at lade mig rive med? Jeg har haft den meget tidligere, den der FOMO. Jeg har den ikke så meget mere, men jeg kan mærke nogle gange, når jeg bliver træt, og hvis jeg sidder foran computeren, og der er kampe i gang og sådan noget, så ligesom det, som du beskriver der, ej, kunne der ikke også være noget der, og hvad med i forhold til, og sådan noget. Og der bliver beslutningerne taget sådan for hurtigt, og uden for meget argumentation, og hvad hedder det, at man har undersøgt nok omkring det, og det er der, som jeg oplever i hvert fald for mit vedkommende, at de dårlige spil bliver sat. Ikke flere dårlige spil i udsendelsen her, ikke mere dårligdom. Vi skal på fidusjagt i stedet for, og vi starter ved efterhånden, jeg kan ikke sige en gammel klassiker, men en turnering, der har fyldt en del siden starten i januar. De startede 24 hold, nu er de nede på 4. Vi skal til AFCON, de afrikanske mesterskaber, hvor det er semifinaletid. Fortæl lidt. Ja. Yeah. Og det er Elfenbenskysten, der er værtsland. Jeg så sådan en meme den anden dag omkring, eller i, hvad var det, ja, i weekenden, omkring Elfenbenskysten. Det var sådan en eller anden mand, der var blødt ud fra alle steder, og sådan, hvordan han stadigvæk var i live. Og det er sådan også lidt fortællinger om Elfenbenskysten, der har vundet en af forhåndsfavoritterne før turneringen, også på grund af hjemmebane selvfølgelig. Men ud af de 5 kampe, de har spillet, der har de altså kun vundet den første kamp, og de gik videre med 3 point og en målscore på -3 mål, som den dårligste treer. Og her i ottendedelsfinalen og kvartfinalen, der har de været ude i forlænget spilletid og i straffesparkskonkurrence i den ene af dem. Så det har været svært for Elfenbenskysten, men de er stadigvæk i live. Jeg synes så, de er blevet gjort til lidt store favoritter, fordi det virker som om, det har været en hemsko for dem, at de har været på hjemmebane. Og har haft bolden meget, men har haft svært ved at omsætte det til de helt store chancer og mål, for den sags skyld også. De møder et DR Congo-hold, der har klaret det rigtig godt. De spillede uafgjort i alle deres 3 indledende kampe i gruppen, men det var nok til at få en anden plads, og de har spillet godt. De var også ude i forlænget spilletid i 8. ligesom Elfenbenskysten var, men så vandt de en sikker sejr i kvartfinalen mod Guinea. Og så har de haft en dags mere hvile end Elfenbenskysten, og Elfenbenskysten, der spillede hvad hedder det, kvartfinalen i en mand i år, undertal i over en halvleg, i det meste af, eller hele anden halvleg, og så også i den forlængede spilletid, hvor de fik et rødt kort mere. Diakati, som blev matchvinder, han trak et andet gult kort i det 123. minut, så han er karantæne.
sammen med Cousinou, der fik forsvarsspilleren fra Leverkusen, han fik rødt kort der i slutningen af første halvleg. Og så er det er Congo bare et hold, der er gode uden bolden. De lever på, at det er det andet hold, der har den, og så stikker de afsted, når når modstanderen laver fejl. Og det er en kamp, der ligger godt til dem, og som jeg siger, at Elfenbenskysten ikke har været specielt gode på bolden indtil videre, så jeg synes, overraskelsen lurer, og så vinder vi jo også på, at kampen ender uafgjort i ordinær tid, hvilket der er pæn sandsynlighed for. Så glimrende spil. Det er Congo. Halvgardering plus en halv Asian. Og det er i ordinær tid. Hvad tænker du selv om den? Jeg kan meget godt lide den. Altså, generelt det her med, altså hjemmebane betyder jo rigtig, rigtig meget, men det har godt nok også været et Elfenbenskyst, et ivoriansk hold, tror jeg, de hedder, der har haft det svært til ja. 0-4 til Ekvatorien, ja, hey. Som giver 8-9. Og der troede man så, at de var ude, ikke? Jo, de var afhængige af to resultater, som jeg lige husker, der, som skulle gå deres vej, for at de kunne gå videre med 3 point og så dårlig en målscore. Det ender med, at i gruppe F, der fucker den op ved at spille uafgjort. Var der kommet en vinder der, så havde de været ude. Så det var, de har været døde og begravet hele vejen igennem. Spørgsmålet om de så kan være heldig igen. Jeg kan rigtig godt lide den. Altså, jeg kan især godt lide, at du spiller på... jeg har kørt meget med bussen en overgang ind i byen, og der var sådan en utrolig dejlig automatiseret busstemme, som gjorde opmærksom på, at ude på Amager sted, der var næste stop Doktorbyen. Gode gamle Doktorbyen, og kom man længere ind i byen, så kunne man tage et stop ved Stationskongensgade. Så der var utrolig mange dejlige ting i den. Så jeg tænker, det også er at spille på Dr. Congo, det her. Det er lige præcis korrekt. Vi er ikke færdige med AFCON. Vi tager tilbage til det afrikanske kontinent lidt senere, for skal vi lige et tur, eller en smuttur, tilbage til Europa, hvor mit første spiltip kommer fra en tysk pokalkamp mellem Leverkusen og Stuttgart. Hvor vi må sige, at vinderen af det opgør står med overordentligt fine chancer for at vinde hele skidtet, fordi det tilbageværende hold i semifinalerne er Kaiserslautern og Fortuna Düsseldorf fra 2. Bundesliga. Og så er det vinderen af Saarbrücken fra 3. Liga, som har slået både Frankfurt og Bayern ud, og så møder de München Gladbach. Så vinderen af Leverkusen Stuttgart står altså rigtig godt og også som favorit til at vinde DFB-pokalen. For Leverkusen er der bare et lille men, eller rettere sagt et stort men, det er, at man lørdag 18.30 har en hjemmekamp mod FC Bayern. Et gigantisk, tør jeg godt sige, gulddefinerende brag, hvor Leverkusen kan trække 5 point foran Bayern i tilfælde af en sejr, og spille sig tilbage som favorit til guldet. Xabi Alonso i billedet her, og Leverkusen giver i talende stund odds 2,4 for at vinde guld, Bayern odds 1,6. Det må fylde noget hos dem, at det her opgør mod Bayern altså kommer til virkelig at definere, hvordan guldstriden i Bundesligaen kommer til at tage sig ud. Selvfølgelig kan man sige, nej, der er ikke noget, der er afgjort endnu, men det er bare stadigvæk de evige toere for Leverkusen, der ikke har vundet noget i 20 eller i 30 år siden 1993, sidst man var i en pokalturnering der, og de skal nok komme i Champions League næste sæson alligevel. De er 20 point foran Leipzig på 5. pladsen i talende stund, og altså med den top 4, der giver direkte kvalifikation til Champions League. Selvfølgelig vil de gerne vinde DFB-pokalen, men jeg synes også bare, Stuttgart er ikke noget dårligt hold. De er et af 4 mandskaber, der har taget point fra Leverkusen i den her sæson i Bundesligaen, for 1-1 tilbage i starten af december. Og så har man set stærk ud i de sidste 2 kampe, hvor man har slået Leipzig med 5-2 og Freiburg med 3-1 på udebane i Bundesligaen. Det har altså endda været uden topscorer Guirassy, der har været til AFCON med Guinea, og også Ito i forsvaret for Japan til Asian Cup. Begge de spillere er tilbage igen, og deres træner siger, de er på tysk grund. Vi får lige at se, hvordan de fremstår rent fysisk, men de er i hvert fald til rådighed i forhold til den trup, der skal udtages til kampen. Så med forstærkninger til Stuttgart-holdet med Leverkusen, der har den her gigantiske Bayern-kamp i udsigt allerede lørdag, små 90 timer efter slutførtet her tirsdag aften mod Stuttgart. Der synes jeg altså godt, at vi kan finde noget værdi i underdogsene fra Stuttgart og kigge deres vej. Jeg har i hvert fald svært ved at se, hvis man gør det op sådan, tror jeg, oddset går den ene vej eller den anden vej herfra. Jeg har godt nok svært ved at se, at vi skal lavere ned på Leverkusen mod det her Stuttgart-hold. Så vi er oppe at kysse. Jeg skal jo faktisk oprindeligt 2,38 i,
i mit ark. Den er så faldet til 2,28 for Stuttgart til at få point i ordinær tid, eller rettere sagt til ikke at tabe pokalsemifinalen i ordinær tid. Jeg synes, uden at have opfundet den dybe tallerken, jeg synes sgu, den er meget pæn, det må jeg sige. Du er også på pokalbold, og jeg vil faktisk ikke tøve med at sige, Lind, at du har fundet et af de bedste spil, vi har haft i podcasten indtil videre. Jeg tror, du undervurderer det odds, du har sagt spilbar ned til. Fordi ja, det kan vi det skal godt ud være. I noget, som i modsætning til i Tyskland, ikke afvikles over én kamp, men over to kampe. Copa del Rey semifinale, første af to opgør mellem Atletico Madrid og Athletic Club. Vi skal ikke ud på en kampvinder, vi skal ikke ud på over undermål. Hvad skal vi så ud på? Vi skal ud på nogle hjørnespark, og det var faktisk et spil, jeg fandt her til formiddag, så det er dugfrisk. Jeg blev også overrasket over at se den linje, der var sat. Det er i forhold til, hvem der får, hvilket hold, der får flest hjørnespark. Og der er B365 gjort Athletic Club af Bilbao til favoritter til at få flest hjørnespark. Og som du rigtig nok påpeger, så er det over to opgør. Og det her, det er det første opgør. Og det er underligt. Altså, Athletic Bilbao, det er et større hjørnehold end Atletico Madrid. Det er der ingen tvivl om. Men det er også meget specielt i forhold til, at det her, det er første kamp. Og det er to hold, der kan spille meget forskelligt, alt efter om de er på hjemmebane eller på udebane. Og det vil sige, her i første kamp, der er det Atletico, der er tilfredse med at få et uafgjort med hjem, i forhold til, at det så skal afgøres på hjemmebane, og de så skal vinde der. Og Atletico Madrid, de skal selvfølgelig ud og jagte og have et godt resultat til, når de skal til Bilbao, så de skal have en sejr. Og det gør, at Athletic Bilbao ikke skal være favoritter på hjørnespark. Og her der får vi altså plus et halvt hjørnespark, det vil sige, at vi vinder på spillet, hvis Atletico Madrid ikke taber på hjørnespark. Og det, jeg har sat den, hvad var det, jeg har sat den til? 1,87 stod den til, og den var spilbar ned til 1,75, har jeg sagt. Og det kan sagtens være, at den er i hvert fald, hvis jeg skal gå nogen vej, så skal den være spilbar længere ned, og ikke spilbar længere op. Og 3,65 skiller sig også lidt ud fra markedet. Jeg havde lidt svært ved at sådan finde frem til noget Asian og overunder her til midtugen, så da den her poppede frem, så blev det altså et sjældent specialspil herfra, fordi der er jo ikke lige så meget tyngde på, så i forhold til at folk skal kunne komme med og sådan noget, så det er ikke noget, jeg normalt vil tage med, men det her, det blev en undtagelse. Vi kan sige, hvis man sådan afspiller kampbilledet for vores indre, så skal vi nærmest ud i noget 2-0 til Atletico, eller bedre, for at man sådan kan se, yeah, at Atletico Klub går hjørne og mok selv ved 1-0 ved baskerne og Valverde, vel stadigvæk sige, ved du hvad, selvfølgelig er reglen om udebane afskaffet, den tidligere var 0-1 på udebane stadigvæk et svært resultat at få med. Nu er det ikke så slemt, i og med at man stadigvæk bare skal vinde på hjemmebane, for at den går. Så det vil undre mig, om vi får dem at se på speederen på noget tidspunkt, ved hverken 0-0 eller 1-0. Ja, det har du helt ret i. Altså, kampbilledet bør være sådan rimelig klart, og så er der også den ting med, at de to Williams-brødre for Athletic Club, de er hvad hedder det, tvivlsomme på grund af skader. Inaki og Nicky Williams, der tilsammen har været med i 20 mål af de 42, tror jeg det er, Athletic Club har spillet eller scoret i ligasammenhæng. Så jeg forventer, de er med, men stadigvæk, det er i hvert fald ikke noget, der er dårligt for vores spil, hvis det skulle vise sig. Stærkt spil, det må jeg virkelig sige. Jeg synes også, jeg har på statistik og på sådan, når man igen spiller kampen for sit indre, synes jeg også, jeg har fundet et godt spil, når vi for en stund tager tilbage til Afrika, tager tilbage til Elfenbenskysten og den anden semifinale ved turneringen. Du har gennemgået Elfenbenskysten mod Dr. Congo for os. Jeg tager den anden semifinale mellem Nigeria og Sydafrika. Det er sjovt at se, når man sådan kigger ind på AFCON-turneringerne og kigger på især semifinaler og finaler. Det er den 6. og den potentielt 7. kamp for holdene ved slutrunden. Og mønstret, det har altså været klart i hvert fald de sidste 3 slutrunder. 5 af de 6 semifinaler, der er spillet ved de sidste 3 slutrunder, er alle sammen endt 0-0 efter første halvleg. Den her gang kan man selvfølgelig sige, at vi har en ret klar forhåndsfavorit i Nigeria, som giver odds 1,6. Er også favorit til at vinde turneringen her nu, blandt de sidste 4.
har gjort det aldeles fremragende. 4 sejre og et enkelt kryds med en målscore på 6-1. Men det, der sker for Nigeria nu, det er, at de rykker fra hovedstaden Abidjan ud til kysten, hvor der traditionelt har været lidt koldere under de 30 grader, lige omkring de 30 grader, og en luftfugtighed, der har været sådan til den pæne side. Nu rykker man altså ind i Elfenbenskysten, op i ind centralt i landet, hvor man skal spille kampen i Korhogo, hvor der er væsentligt varmere. Op mod 37 grader er der ventet mod kickoff kl. 17. Lokal tid, hvor kampen her spilles, og det er altså med en luftfugtighed, der er langt under de 20%, så altså knastør varme, noget som nigerianerne ikke har været vant til indtil videre. Det er selvfølgelig stadigvæk en parentes i det samlede regnestykke, hvor man er favoritter mod Sydafrika. Men jeg synes, at sydafrikanerne fortjener cadeau indtil videre, er jo et hold, der sådan primært huskes for fordomsstyrke, har ikke vist meget de seneste par år, eller nærmest hverken i 10'erne eller 20'erne. Men det er altså i semifinalen, sydafrikanerne med en målscore på 6-2 for 5 kampe. 4 af målene lavet i et og samme opgør med 4-0 mod Namibia. Og så har de altså slået Marokko med 2-0 og spillet 0-0 mod Tunesien. Begge kampe, der også stod 0-0 ved pausen. Så det ved godt, sydafrikanerne, hvordan man stiller en kompakt defensiv på banen. Og så har sydafrikanerne altså også spillet både i Korhogo og i Yamoussoukro, som også ligger inde i landet med de her høje temperaturer og den meget, meget lave luftfugtighed. Som sagt, 5 af de sidste 6 semifinaler, 0-0 til pause. Indbyrdes opgør, ikke noget at komme efter i forhold til, at holdene på det afrikanske kontinent mødes forholdsvis sjældent. Jeg synes stadigvæk, i en semifinale, i den 6. kamp, der synes jeg, det er svært at se, at vi skal op et godt stykke over odds 2 på at få endnu 2 æg til pause med 0-0. Jeg tænker, Lind, du også godt kan bakke op om, at Elfenbenskysten mod DR Congo næppe bliver nogle voldsomt målrige affærer. Ja, præcis. Det kunne også sagtens være et spil, bestemt, eller kryds rent til lige godt 3, synes jeg også er flot. Det bliver jo højst sandsynligt to meget målfattige opgør, og det er også, og især første halvleg, medmindre der sker et eller andet underligt, så det er også noget, jeg har spillet sådan generelt i de her turneringer, når vi kommer hen til de her knockout-kampe, fordi at det bliver bare mere safe, og også her, hvor vi har et sydafrikansk hold, der klarer underdogs, altså de skal jo bare lukke ned, først og fremmest. Lad være med at komme bagud og gøre det svært for sig selv, og Nigeria, der ikke har travl, og så jeg synes, det er en god detalje, du får med at det bliver varmere, og det bliver nogle lidt andre forhold. De skal heller ikke ud og brænde banen af og bruge alle kræfterne potentielt, så kan de komme ud i 120 minutter. Det skal der også være kræfter til, hvis det skulle gå så galt for dem. Dermed konkluderer vi altså, at vi skal bede om 4 gange 0-0 i Spillexpottens kampe den her gang. Det bør i hvert fald betyde, at Atletico Madrid også er ovenpå, hvad angår hjørnespil. Husk, du kan finde mange flere feduser inde på tipsflaget.dk, hvor Stefan Lind underholder både med spil til odds, men også til den traditionelle tips 13-kupon. Der er masser af feduser også inde på Spileksperten, som altså opfordrer vi til ansvarligt spil via Spileksperten, og vi ses igen allerede på torsdag.